Jeg skal til at bruge mit rynkeapparat til min symaskine. For at jeg kan få det sat på, er jeg lige nødt til at spænde snap-on-delen her af først. Sådan. Så kom den helt af. Det er lidt forskelligt fra symaskine til symaskine, hvad man skal gøre. Så skal jeg have sat min rynkefod på. Den skal sættes. Herind, der sidder sådan en dims her foran, sådan en ligesom en gaffel. Den skal op omkring nålestangen. Nålestangen, det er den her. Jeg kører op og ned sammen med nålen. Det er der, hvor skruen, vi skruer nålen på med, den sidder fast. Der skal den her ind over, for det er den, der kommer til at tælle sting. Og for den kan tælle sting, så skal den tælle, hvor mange gange nålen går op og ned. Med min pakke til den her rynkeapparat var der en ekstra skrue til at skrue fast med. Sådan. Den får lige en ekstra gang med skruetrækkeren, for at være helt sikker på, at den sidder godt fast. Så skal jeg have trådet, og det gør jeg bare ganske normalt. Selvom det ikke er så nemt med alt det her systemværk her. Men måske, selvom jeg ikke kan få fat i tråden herinde bagved. Det kunne være, at man skulle have gjort det her inden, men det lykkedes. Sådan. Så prøver jeg, om I kan se her. Der er forskellige indstillingsmuligheder på mit rynkeapparat. Her står der 1, 6, 12 og 0. 1 står for, at der bliver taget et rynke eller et lag for hvert sting, der bliver taget. 6 for hver 6. sting, 12 for hver 12. sting. Og 0 bliver der overhovedet ikke taget nogen rynker. Hernede sidder der en lille skrue. Den skrue bestemmer, hvor dybe rynkerne eller lagene de skal være. Og jeg kan simpelthen dreje på skruen, så jeg kan se, hvor dybe, alt efter hvor dybe de skal være. Og som det står lige nu, ved jeg ikke, det er første gang, jeg har den her på, så jeg kan ikke lige umiddelbart sige, hvor dybe de her rynker de er. Men det vil vise sig lige så snart, jeg begynder at sy i et prøvestykke stof. Nu har jeg fået sat et stykke prøvestof i, og I kan se, at det her det er nogle meget, meget dybe læg, der bliver, den skubber rigtig meget ind. Så jeg drejer lige her på skruen, sådan så at skruen kommer længere bagud. Det skulle gerne give nogle færre læg, eller mindre læg, hedder det. Den laver stadigvæk meget dyb, synes jeg, så jeg bliver nødt til at dreje mere på skruen. Og nu er de ikke helt så dybe. Men så er jo stadigvæk for dybe til det, jeg skal bruge dem til. Sådan, så begynder vi at nærme os noget, jeg kan bruge til noget. Og så bare mit prøvestof i finger. En ny prøve. Et andet sted på stoffet. Stadigvæk for meget. Men det er simpelthen den her måde, man sidder lige så stille og retter til på. Indtil man har den dybde, man gerne vil have. Jeg har nu fået indstillet mit rynkeapparat, så det passer til det, jeg gerne vil til at sy. Og jeg har overlocket rundt omkring de to stykker stof, jeg skal have syet sammen. Sådan så at min travlekant den er beskyttet. Det stykke stof, der skal være glat, det lægger jeg nederst ind under foden med retsiden opad. Det stykke stof, jeg skal have rynket, det lægger jeg øverst med retsiden nedad. Og det skal jeg have ind imellem her, der sidder sådan en plade, eller sådan en eller anden dem. Fjeder herinde, og der skal det her stykke stof skubbes ind under. Sådan. Så tror jeg, det vil være der. Jeg tænker lige trykfoden for at have en lille smule mere styr på det. Så skulle jeg kunne sy lige så stille. Lige
så stille og roligt, og så længe jeg syer lige så stille og roligt, så skulle der være en rimelig chance for, at jeg kan få syet de to lag stof sammen og leglæg på samme tid, uden at det kommer til at skride for mig. Men det kræver, at jeg syer lige så stille og roligt. Og her ses så det færdige resultat. Fuldstændig lige. Ja, nu skal jeg lige prøve at finde den. Fuldstændig lige og afbalancerede små rynker hele vejen hen langs med stoffet. Og på bagsiden er det jo flot og færdigt i samme omgang. Hvis nu, at man ikke kan finde den størrelse læge, man gerne vil have, så har man også mulighed for, ud over at stille på skruen, som jeg viste før, at stille på sin stænglængde. Så der er en del forskellige indstillingsmuligheder for at få den størrelse og læg og dybde på ens læg. Så der var muligheden her for at vælge, hvor mange stæng der skal være imellem. Muligheden for at sætte dybden på lægen og muligheden for at sætte længden på sin stæng. Der er kun én ting, én måde at finde ud af, hvad der bliver pænest, og det er ved at prøve det.